Et reagensglasbarn er et kunstigt befrugtet barn, og et kunstigt befrugtet barn er et barn, som ikke er dannet ved samleje, altså sex. Synes du, det er okay at kunne lave dit eget drømmebarn til punkt og prikke? Altså, jeg synes som sådan, det er forkert, fordi det er jo ligesom, at du bestiller noget online, og så er det sådan, du får det tilsendt til dig, som du gerne vil have det ser ud, og så bliver det bare leveret til døren på sådan en pakke. Så jeg synes, det er rimelig forkert. Men vi har spurgt formanden for det etiske råd om, hvad hans mening er. Hos os kan man få en sæddonation, hvor man enten kan vælge at kende sine sæddonorer, eller man kan lade være. Hvis man kan kende sine sæddonorer, kan det være et problem, fordi at man kan designe sit eget barn, hvilket vi mener er en lille smule uetisk. Derfor hælder vi mest til den side, hvor man ikke kender sine sæddonorer. Her sidder vi med Christina fra lovgivningen, som vil komme med sin konkrete mening om kunstig befrugtning. Ja, her hos os i lovgivningen, der blev der lavet en lov om, at i 1997 blev der lavet en lov om, at enten ægget eller sædcellen skulle stamme fra parret, og så at kvinder skulle være enten gift eller i et ægteskabsligt forhold. Så det gjorde så, at enlige og lesbiske, de kunne desværre ikke blive kunstigt befrugtet. Så her i 2007 blev der så gjort tilladelse for lægerne, at de godt måtte arbejde med enlige og lesbiske, så at alle ligesom får en chance for at få et barn. Og her der har vi så Edith Mikkelsen som med hendes personlige mening om kunstig befrugtning. Ja. Jeg synes, det er okay, at man får et barn gennem kunstig befrugtning, hvis man ikke kan selv. Men det kommer også til en grænse, hvor jeg ikke synes, det er okay, hvis man gør det bare for at få et perfekt barn. Hvordan tror du, fremtiden kommer til at se ud inden for kunstig befrugtning? Altså jeg tror, der kan være sådan to vinkler. Altså den ene, det kan være sådan, at hvis der er fortsat med at være anonym donor, så sker der ikke en skid, og så bliver det sådan der nu. Og den anden side, det er sådan lidt, at man sådan, ligesom på en måde bare bestiller sit barn på nettet, og så sådan får det sendt sin ordreseddel til en fabrik, og så laver de din baby, og så bliver den leveret til døren. Fordi man sådan, allerede nu kan man jo bestille ting på nettet, og sådan lave sit eget baby, sådan, hvordan du gerne vil have, den skal se ud på nettet og sådan noget. Så bare, i fremtiden så kommer det bare til at være sådan en, du får bare leveret din baby til døren. Du skal ikke gøre noget selv, du skal bare trykke, om du vil have rødt hår eller gult hår, eller hvad du vil have. Så